I dag, der skal vi simpelthen have klaret hende her, eller klaret hende og klaret hende, så meget man nu lige kan. Det kan man i den her vault, hvor jeg vil ikke trykke på den, for jeg vil ikke vise. Jeg har vist til nogle af jer før, sådan, hvordan jeg tænkte, i hvilken stil jeg vil lave hende. Men jeg vil ikke vise det endelige resultat, det må I se i videoen. Dog er det sådan, at der stadig mangler 2 uger. Den ene, det er sådan noget ansigtsmaling, så den er lidt ligegyldig, så den anden, det er sådan en halsterklæde. Den er også lidt ligegyldig. Alt sådan primære bukser og sko og trøje og vest og hat og sådan noget, det kan jeg få. Jeg mangler klar én ting, det er at søge nogle tests, så det skal vi have klaret i dag også. Så jeg kan få færdiggjort hende her. Sådan i hvert fald. Mangler lige en lille smule igen, men det er ikke så vigtigt. Men jeg vil ikke trykke her, fordi så kan man se det. Jeg har lavet noget klar. Så det må I jo se i videoen, hvis I vil se, hvordan hun kommer til at se ud. Jeg har ventet lidt, men jeg tænker også, at jeg opgraderer i dag. Men jeg venter lige til, jeg har unlocket bukserne. Fordi så det eneste, man mangler, det er, hvad de ser ud sidst. Det var ansigtsmaling og det der tørklæde der. Og jeg tror ikke, vi skal lande salt og sådan noget. Der får vi sgu ikke 7 kister. Nej, der får vi ikke 7 kister overhovedet. Det er sådan helt grøn. Ja, min det bedste. Med sådan militærhjelm og militærmaling. Ja, den der grønne hjelm der, eller hvad? Ja. Ja. Med sådan nogle briller på. Ja, nemlig, ja, det er også lidt den stil, jeg kører. Ja. Militær. Ja, noget, jeg tænker sådan noget jægerpilot, fordi med helikopter. Ja, det var også det, jeg tænkte. Vi tænker rigtig godt. Vi tænker ens. Ikke lige med helikopter der. Nej, men bare sådan generelt. Ja. Det går ikke lige frem hurtigt, det her. Jeg glemte lidt, jeg skulle have kister. Jamen, der var en, der tager flår nu. Ja, nemlig. Så leder jeg efter de her i sandet, men der var en. Og der er en her også. Bare et lille tip. Fryser, det tæller vist også som kister. Nå. Det mener jeg ikke. Gjorde jeg for en gang. Okay. Mange og to mere, tror jeg. Ej, jeg fik den der. Ja, jeg har gjort det. Okay, det var... Ja, jeg tror, jeg har... Jeg kan ikke lige se en igen. Jeg tror, jeg mangler 2 mere. Eller 3 mere. Men jeg kan ikke have det på. Jeg har sådan i min øre, er det. HyperX? Ja. Nå, for fanden. Den strammer altså mig på min øre. Det er sådan en stor hjerne, at det går ondt i hovedet, der er på. Det er jo lige det, ikke? Det er en skildpadde. Det ligner lidt en skildpadde. Super. Men det har nok noget at gøre med det næste event, kunne man næsten forestille sig. De må for min skyld godt gå et eller andet ved det herinde. Jeg tror, de mister alle bosserne. Ja. Yeah. Jeg tror ikke, bosserne får lov til at tage en season mere. Hvorfor de fjerner alt vandet? At de der, de sluger alt vandet ned. Er nogen hernede, er der ikke? Ah, ja okay, og så der kommer græs eller et eller andet. Ja, ja. Det går den er sgu ikke så glad for. Han er der. Jeg tror ikke, jeg rammer noget lige nu. Ja, sådan kommer så. Det var ikke meget damage. Jeg skaldede ham! Okay, han er altså... Pisse. Der er nok ikke lige frem... Der er nok ikke 14 kister. Men noget med, at den går og græder. Altså sådan en gang imellem, så stopper den op og fjerner våben, så står den bare og bruger den der græde emote. Fordi den er blevet efterladt. Nå, men har den ikke nogen håndlanger? Nej. Det okay, ikke. Okay, jeg kan se den kat. Ja. Holder vinkler. Ej, det er uheldigt. Det er jeg ikke havde. Det er alle navne på de nye bjørn. Nye byer. Ja, det er slet ikke fordi... Du havde sagt Dirty Dog, så jeg tænkte, hvad for et spil? Vær nok. Der er ikke nogen mennesker her. Selvom det var næsten i starten. Det er ikke det, det bedste sted at lande her. Jeg kan meget godt lide det. Der er kist. Ja, det er der. Jeg har fået 6 styks. Kan du se det? Jeg kan bare huske det. Fanden tæller du. Fordi jeg tog 2 i den bygning der ved jer, og så tog jeg 3 på zipline, og så tog jeg 1 imellem. Det er 6. Smart. Mhm. AUG eller blå AR, hvad plejer du så? Det er meget forskelligt. Men jeg vil gerne have den, du ikke har. Ja. Men fordi, der er nogen her. Er det? Jeg synes, jeg har nogen smadret her. Og det var jo ikke den, der var blevet til. Og det lyder ikke så dårligt, som bladet er. Nå. Jeg bladet kunne gå, og så ikke høre nogen, der var lige ved siden af. Så sådan,
helt i starten, da vi begyndte at spille. Hver gang jeg bruger den der grappler der, så siger den sådan en lyd, så jeg tror, at der er nogen, der skyder. Og der er folk her. Ja, det er det, siger. Der er en, tror jeg. Så er der noget. Oh god. Oh fucking hell. Det der Big Seal der. Det var det, jeg sagde. Jeg var 100 på, at jeg hørte en gå. Sneaky, sneaky. Seriøst, min lyd den er blevet bæst. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan høre alt. Åh. Oh. Nej. Ja. Hvis vi trimmer lige kanten, det er okay. Optræder os. Vi trimmer lige lidt på vejen. To kraftige mænd. Yeah, Maniacs, de to der. Han har ramt ham på siden af dem. Hæder vi de her in-game, så det skal blive så fucking tryhard, altså. Ja, jeg savner det. Der er ikke at skille base matchmaking, så der er sådan lidt mere, man lolle lidt mere. Man kan ikke meme så meget, jeg spiller mere. Jeg blev sniped. Oh my fucking god. Jeg ramte ham 40 i hovedet. Nice. Han ramte ham 40 i hovedet med en big pump. Hvad er det for? Han rammer det da ikke. Og de har bare fået flere rockets siden sidst. This is some screamy shit. Hvordan rammer det der ikke, dommer? Det er fake. Det for, ramte jeg ham? Ja. For helvede. Jeg er ikke 150 der. Okay, jeg skal ned til dig. Kommer du bare. Smider lige, smider 300 brick der. Han er nede i vores box. Fucking crazy bitch. Nej, han hopper ind af bare i shotgun. Ah, men jeg hader de her indgame. De er altså kun tryhard. Så rammer mig. Fuck, ja. Yeah. Han har fucking meget liv. Effekten. Der, jeg tror jeg mangler en, men igen, man kan ikke rigtig se det her, kan man? Var det den sidste? Jo, den sidste. Okay. Du manglede to eller tre endnu. Vent. Hvad så? Er det, hvad jeg tror, det er? Er den... Hold kæft, du cranker. Hvad er det, du tror, det er, at du har fået? Nå, en lava! Jeg tror. Jeg synes, jeg kan se noget lilla. Jamen det er, jeg kan også se noget lilla. Er det en lama? Ja. Eller... Det er en launchpad. Nå. Okay, det er lige en... altså... Nej, jeg rammer ikke vand. Se, det er jo, det er jo lidt akavet. Det er godt, der er et bål lige ved siden af, kan man sige. Men hey, jeg spottede noget lilla helt hernede på. Det er rigtigt, det er godt spottet. Ja, så er spørgsmålet med ham med heavy sniper, om han er en con. Eller hvad han er, om han skyder dig, eller om han bare finish mig. Det kommer an på, hvor mange kills han gerne vil have. Ja, det er det, ikke? Åh, der er også en, der er også en lama. Er der også? Ja, den er deroppe, den er herover. Længere mod øst. Ja, lad os bare sige, hvordan jeg så. Det var den, du spurgte. Kan man smadre en lama med et crash pad? Nej. Jeg tror bare, den står sådan inden, jeg får den til at stå op, man kan. Du havde ret. Hold kæft, din sød crashpad, det der. Nå. Ej! Du har svært en layman. Lån sidder du den op? Nå. Jamen, hvad skal vi også bruge en layman til, Bimse? Det er overvurderet. What the fuck? Åh, ja. Så satser vi lige på, at de ikke er spændt for dem. Okay, what? Du kan låne tilbage. Der skal min shotgun er faktisk rigtig, rigtig, rigtig meget. Han ramte 22, fordi så meget skader end en Joe Tank. Han er 1 HP. Wow, han er 1 HP. Han er en ven. Han kommer bare først, okay. Fuck, jeg ikke min shotgun i hånden. Det er jeg ikke havde. Han har også bare meget liv. Fucking hell. Han har fuldt skjold ham der. Det er jeg ikke glad for. Jeg hedder ikke for shotgun. Kommer der nye mennesker? Det er lidt lige om. Nede under dig. Hvorfor har alle skjold? Hvorfor har alle skjold? Hele vejen ned, og så var han sådan...
one shot fuldstændig. Wait, what? Det er lækker. Okay, god server. Er rigtig okay. Han har ramt 90 fleste. Nice. Kan du nå mig? Nope. Desværre. Men jeg gør det. Altså, jeg stak taggen ind i hovedet på ham. Og yeah, så rammer jeg ham for 90. Ja, yeah, men det er jo ikke altid nok. Tænker du det? Jeg kunne godt være en god idé. Ja, de døde dem der. Yep. Fordi hvis der bare er en modstand, der rammer et af de her stykker, så springer de jo begge to. Please, please, ramme Sofia, please. Ej, det kunne være fucking sjovt. Jeg har lavet det samme som dig, det der med at finde en minis lige efter at drukke begge shell. Det er dejligt. Jamen, det er uheldigt. Men det er ikke rende under holdbog begge shell, når man mangler sig. Jamen, nej. Ja, ikke om man bare så satser man lidt. Og så. Ja. Der står en lama her. Hvem siger crash pads? Skal du tæsse? Ah, jeg tror jeg springer over den her gang. Jeg har fundet mange blå kister i dag og lama. Jeg vil ikke lige... Jeg ved, det går dårligt spilmæssigt, men sådan lootmæssigt, der er jeg meget heldig i dag, føler jeg. Det var ikke meningen. Det var ikke meningen, det der. Fuck, det reddede din. Jamen, det var ikke. Oh my god, den dør. Den vil med at bruge dem. Jeg tror, jeg får forkert knapper. Ja. Yeah. Det er lidt akavet. Se, det der med, man bruger den med en fejl, hvem fik. Det. Jeg hoppede. Gør det dobbeltklik for velmord. Og så kaster sådan sådan. Nice. Lige inden jeg dræber hende, hun står lige foran mig. Jeg er 25 HP. Jeg trykker. Flyver hun bare til månen. Og så lige da jeg skal til at dræbe hende igen, så flyver jeg bare til månen. Ved du hvad, jeg tror jeg skal have de der crash pads i nu. Det tror jeg også. Jeg skal have dem. Er der nogen, eller skyder bare lastbilen? Det er ret træt. Det er sgu en dum lastbil. Jeg har fået skjold mellem sådan. Han død. Hold da. Blume er her ikke i dag. Der er ikke noget blume i dag. Der er en der. Oh. Masser af liv. Åh, oh, crash pads! Max. Hvis jeg bliver snipet, så vil jeg tage en ny boks. Det her er den sidste. Ja, der var den. Nice. Så skal vi bare dø. Godt du er god til at hælde. Ja, ja, ikke? Det er derfor, jeg sagde, at jeg kunne finde noget at tælle dig. Misha, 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 Misha. Hvor er du henne? Der står du. Ej. Græd! Han ja. Græder! Græd! Sorte kat. Mæv! Åh, han er ked af det. Så er du eldanser en bot. Ja, så er det en lortekat. Hvad viste du nok den bot der, hvem der vil bestemme mig, hva'? Ja. Jeg tror, jeg er død så mange gange til den lortekat, at det føles ret godt, det der. Ja. Peek derovre. Han har headshotet, han headshotet hos mig. Død her, i stormen. Kunne du flopperen? Jo, vi har spist den. Nå for fanden, okay. Ja, så kan jeg godt se. Han er læge, han er død. Jeg fik ham her. Oh my god, kan jeg nå det? Ja, han stod og kiggede sådan ud efter mig. Må lige holde sig et stykke. Jeg ved ikke, han tæsk. Jeg har en helt snart værre. Men der er en herinde. Ja, en. What? Så jeg debater du mig? Ej, jeg kan sidde bag en anden sten. Okay. Så må han sidde en af buskene, fordi du har en episk kørelse, det har vi konstateret. Hvad er det, man grappler? Okay, jeg har væggen. Nok. Nice. Nice. En tilbage. Så det er kun ham der med... Grappleren. Han grappler op her. Prøv at få hej. Han har ramt 25. Jeg begiver dig selv at nak. Nak. Han er begiver sig selv, gør han ikke? Nej, jeg sendte væggen ud på ham. Ah, okay, okay, okay. Det er også, det tæller også lidt som at begiver sig selv. Og så du er ikke den, jeg vil bruge.
Food. Okay, okay, Wolf. Finalize. Shirt color. Finalize. Du-du-du. Vest color. Finalize. Så Dan in. Helmet. Finalize. Det kunne det være tørt. Og pants color. Finalize. Kæft, jeg er flot. Skal se, hvordan, hvor meget ligner din på min. Jeg har lavet den grøn. Hvor du har lavet taget den mere grå. Jeg har taget lidt mere så. Ja, okay. Ja, okay, det er ikke langt fra hinanden, faktisk. Jamen, jeg har en fantastisk blanding. Det kan jeg se. 10 ud af 10. Please, ikke lande det gule hus. Det er mit. Hallo. Det er mit. Ja, og der er en blå XP coin. Det vil jeg gerne have. Joink. Nu skal man også samle 4 af. Yeet. Åh, kom nu, please. Hvor er de? Bare vent. Der er en lige der. Vi venter til, hun står stille. Så vi kan skyde hende, der sidder i vinduet. Gør det. Hun vil efter 1 HP. Nice. Min fan sidder nede nordøst bag den sten dernede. Ja. Bare tage snipers der. Han nok. Han er nogle andre, der skyder. Yep, han ramte det direct hit med den der. Han er oven på mig. What? Jeg vil læse nogle andre. Kæmpe laser, what the fuck? Okay, så er der gang skyde. Ej, det er også uheldigt. Er det en? Ej, det er en spiller. Nej, det er det ikke. Jo, der var måske også en spiller her. Jo, der var også en rigtig spiller her. Som blev nakket af en henchman. Det er også så vildt. Jeg har nakket en. Okay. Det er Aura. Han har alt andet low. Han er ej. Hvad er for en, der bygger? Du skal ikke blokke mig. Nu. Hvor er den HP-coin? Par ply. Næh. Nå, der er en på en her. Jeg troede bare lige, du predict. Der har været rebootet ham. Oh my god. Han bygger ikke ham der, han er bare lige lavet. Oh my. Ja. I er crazy, at hans ven kommer løbende længere bagved. Han nok. Så er det en mere bagved. Hvad må vi sætte ham? Det er derovre. Der kommer til at gøre rigtig godt for ham. Ja. Så. Og lige skulle poppe et big shield også. Jeg har også et big shield ud over til. Okay. Får du ham? Headshot, dobbelt headshot. Både begge to. Okay. Nice. Men ja, den står ud. Altså. Men ja. Han tænker at følge. Var de synes, at de tager på match begge to? Eller gad de bare ikke at blive? Jeg tror bare, at de tænkte, at de er ikke meget liv, og de skulle røde ham op inden. Jeg ved det ikke. De holder også på ud i stormen. Ja. De har fucking mange match. Ja, det har sgu ikke meget. Jeg havde lidt match tilbage, men der er sgu ikke meget. Kom her. Det er ikke løgn, Bimse. Du har ham. Du er en gud til det her spil. Bare roligt. Amen. Jeg kunne lige se det for mig. Der kommer en ned nu. Der kommer to. For helvede. Det var ikke meningen. Jeg prøver at forvirre ham rigtig meget. Han er low. 1 HP. Ja, jeg ramte ham med 93. Var der en mere, eller hvad siger du? Jeg tror, der var en over ved det blå. Det bliver spændende, det her. Det skete ærligt ikke, okay. Jamen, det jeg sagde jo, det var spændende, kan man sige. Hygger du? Ja. Han bruger bandager. Det er mig. Nå, okay, så var det ikke. Okay. Når han også gør. Hvor han er han? Han sidder i den her boks her, ja. Ramt. Skalet. Han er bare knocked, what the fuck. Jeg er assist master lige nu. Min pump skadet for 24 på den aften. Nu er en pump ly, jeg har lige åbnet 2 i streg. Det må du ikke fortælle for en nok sådan noget. Ja. Har du mange sniper skud? 20, jeg har åbnet endnu en pump ly. Jeg kan se et airdrop. Det er også cirka, men min den er ikke på kortet.
Jeg ved ikke om det jeg tror også den vil lande lige her. Men den er også bugget i luften, det der er der. Men sidder den ikke bare på kanten af bæret? Det vil nogen jo mene. Okay, mark, den er bare ikke der, hvor markeren siger den er. Nej. Ja, han fandt det nok. Hvad er der så en? Kommer der. Hvid. Og jeg fik et kill! Lo, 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 kønne. Do, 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 do. Healer lige bitchen. Ja, den er. Hans teammate er 1 HP nede i bunden. Okay, ham mand skaller mig fuldstændig. Det skal vi hjælpe. Kommer. Vig. Han er 1 HP, 1 HP med mig. Han er 1 HP. Nice, nice, nice. Ja. Og nu bag dig. Ja, jeg nu. Han løber derhen. Prøv at prøve, om du kan finde ham. Han bliver så langsom, han også. Han er for... Skaldet. Ej, han har ramt 37 hvid. Han er super. Han løb ikke først. Oh my god. Han er kæmpe godt. Kan det gå? Jeg er død med et launchpad. Okay, det var... Det var for så... Det var på hold. Ej, det er uheldigt. Det er vigtigt, jeg er så fucking godt svag. Mhm. Jeg burde bare override, og så burde den bare sætte den væk. Ja. Nu hvor sidder den sidste derinde? Der er i hvert fald en derovre. Der er en derovre, så er der to på den fight her. Så er der en af heavy sniper, ham der lå der. Ja, det er rigtig. Det kan også godt være, de sammen, de to der. Tvivler. Så er de i hvert fald haft en underlig fight. Nice. Du elsker simpelthen at se det. Jeg tror, de er sammen. Der er de. Oh. Nej. Whatever, ja. Hvorfor er de sammen? Ham der kom helt ned fra huset af. Ja. Nej, tredje plads. Ja, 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 så de to, ja, en mod en, ja. Gamer er været færdig. Ja, true. Ej, ham der nakkede mig, han har 16 HP. Og det er man bot, der bare kommer lidt ind og holder bund med en AR. Ja, yeah, han... Jeg blev virkelig forvirret til sidst, fordi samtlige spillere havde det der skin på. Viser han mig med, altså, come on. Ja, hvis du gætter... Jeg var 150, og jeg havde 2 HP eller sådan. Ja. Jeg har dobbeltdinget der med den der Epic Scar scene. Eller ja, Mythic Scar. Det tror jeg også, altså. Det må han have gjort. Fedt. Vi snakkes. Vi snakkes ved. Ej. Ja, det endte simpelthen lidt med et, lidt af et rage quit. Jeg kan også forstå det nok, fordi... Åh, games det er skuffet. Specielt i duo, fordi der er det der skill-based matchmaking. Det er der vist ikke i squads. Men det var alligevel... Det var ikke det, det handler om. Det handler ikke om at få wins. Det gør det lidt altid. Men jeg fik simpelthen det her skin. Upgraded, sådan næsten max. Og så kan I se her, hvordan det ser ud. Hvordan ser jeres ud? Det kunne faktisk også godt tænke mig at vide. Og det kan I enten gøre ved, at... man kan ikke rigtig kommentere billeder på YouTube. Men I kan... tag mig på Instagram, hvis det er. Der hedder jeg kønne96, eller så kan I gøre det på Twitter også. Hvis I ikke har lyst til at lægge billeder op af jeres skin på Instagram. Så kan I gøre det på Twitter, med bare tweet mig. Der hedder jeg også kønne96, den linker også ned i beskrivelsen. Så kan I se det billede. Der kan gerne prøve at se, hvordan jeres ser ud. Om der er mange, fordi det var lidt sjovt, mig og Bimses mindede meget om hinanden, uden det egentlig var planlagt. For jeg har planlagt det her skin ret længe. Så nogle af jer har vist det nok allerede i forvejen. Der er også mange af jer, der ikke gjorde. Det er sådan lidt, ja. Yeah. Men i hvert fald, tak fordi I ser med på den her video. Hvis I kunne lide den, må I meget gerne smide den et like. Og eventuelt subscribe, hvis I ikke har gjort det allerede. Fordi der er rigtig mange, der ser med. Jeg får virkelig mange visninger her på det sidste. Og der er mange af jer, der ikke er subscribet. Så hvis I ser med, så gør lige det. Men ellers, kan I have det rigtig, rigtig godt. Vi snakkes ved. Hej hej.